Hvem er I? Jeg hedder Sofie. Jeg hedder Josefine. Og jeg hedder Theodora. Vi er 13 og 14 år og går i 8. klasse. Og vi laver nogle briller her, så man kan se dem herhenne, og så kan man se her, at hun prøver dem på. Og så hvis man går herind, så kan man sådan justere på dem, og så kan man trække i dem her, og så kan man se, så flytter de sig rundt på hendes ansigt. Og det er meget smart, fordi så hvis man køber noget hjem for eksempel, så kan man prøve det på, inden man har købt det hjem, så ved man, om det er flot til en. Og så kan man justere. Og her så kan man også trække, så de kommer op og ned og sådan noget. Det er meget smart. Hvad er det for et program, I arbejder i? Metaspark Studio. Kendt I det i forvejen? Nej. I ved ikke, hvad Metaspark er, eller hvor det kommer fra? Nej. Det kan være, I får det at vide lige om lidt. Det er nemlig ret vigtigt også at vide om. Så inden vi har været inde i det her program, så har vi designet nogle briller inde i Tinkercad. Og hvad er Tinkercad? Det er til et program, hvor man kan designe noget, hvor der er en mulig klodser, man kan sætte sammen og sådan noget. Man kan fx designe brikker til et brætspil, eller til små figurer og sådan lidt af hvert. Og så kan man 3D-printe det.